Halløjsa alle sammen, og velkommen til en video. I dag sidder vi inde på Marfé, og det er fordi vi skal have lavet vores den daglige julekalender. Vi er nået til nummer 19, det er den 19. december. Lå 19, dag 19, hvad man lige skal sige. Og vi har Gertrud, aka Spinny med. Yes. Og ja, jeg har nok også set videoen, hvis I har set den. Vi har lavet en for nok 2 timer siden for nu af. Hvor vi spillede den på stranden. Så jeg håber lige, vi ser den video. Så I må lige ønske den mig, der lige var der. Jeg tænker bare lige at få fyret den her key, og så går vi op og klarer dagens flow. Yes, fik 5 snibbolde. Jeg tror, det er det dårligste. Men skal vi ikke bare smutte op? Spinny. Smutte i hvert fald lige op. Jeg kolder til Spinny tilbage. Yes, så er vi tilbage, så er Spinny i hvert fald her igen. Yes. Han skulle lige fikse noget med sit tætlet. Ja. Men jeg tænker bare, at vi smutter op til julehøren og forklarer dagens løbe. Vi har vist 4-5 stykker efter os. Er det ikke den 20. Det er den 19. Nå, 19, ja. Yes. Okay. Jeg tager lige 5 sekunder for mig. Ah, gør mig ikke sådan der, ikke? Okay. Julehøren. Der er gemt en rigtig Mario NPC plus 19 Mario hoveder. Rundt omkring på mappet er der gemt en rigtig Mario NPC plus 19 Mario hoveder, som du skal finde for at klare dagens løbe. Når du har fundet de følgende ting, vil du automatisk blive tilbudt til spawn, hvor du vil modtage din præmie. Held og lykke, nummer 19. Godt så. En rigtig Mario NPC og 19 hoveder skal vi finde. Jeg vil lige sige, at jeg er kommet til at trykke på det her ved en fejl, så jeg kan se, at du har fundet dette hoved. Ja, det var da jeg skulle sætte det, så kom jeg til at trykke ved en fejl. Lækker det? Nej. Der er også en her nu. Yes. Okay. Spinning. Jeg kan se en heroppe. Åh, ja. Vi har også lige, et par stykker efter os, hvis du kan næsten mærke det. Ja, jeg kan godt. Ja, vi kan nå den her. Nice. Kom nu. Kom med. Der er en her. Hvor? Lige hernede. Der. Okay. Jeg tænker også, at vi går højere. Der må der næsten også være en lidt højere, hvis foran, tænker jeg. Er der en? Jo, der er også en hernede. Der er en NPC på spawnet. Lad os lige prøve at komme til den. Er den rigtig? Nej, forkert den NPC, nej. Vi skal også lige huske at gå rundt og tage de der NPC'er sådan. Da de også er dem, man skal finde for at klare løven. Eller vi skal finde i hvert fald en rigtig. Nej, det var sådan forkert. Vi kan prøve ham her noob hernede. Skal lige se, vi skal huske Mario hoved. Ja. Skal lige se, det kan være, der er en af ham her. Ja, der er dig en hop, der er en hop. Okay, jeg kommer. Ellers så er der også lige en labyrint inde i bjerget her, vi kan tage. Det er spændende. Herinde i bjerget, der er hovedet. Og så går jeg lige ned og tjekker ind i det hus. Hvor der er en labyrint, tænker du? Der er noget. Kan vi ikke lige snuppe den? Der er ikke det ene labyrint. Okay. Det er forkert. Okay, men vi skal også lige huske at kigge efter, om det kan være meget hovedet nær selve NPC'erne. Jeg tror ikke, der er noget meget hovedet her. Okay. Nu kan jeg... Er det ham? Nej, det er heller ikke ham. Der er intet... Jeg prøver at gå ind i huset, okay? NVH, det er heller ikke der. Der er et hoved heroppe. Der er et hoved inde i huset ovenpå. Ja, jeg har taget det. Har du? Ja. Hvor er du henne? Inde i huset. Ude i huset. Okay. Jeg tænker, jeg gerne vil se at komme op på det bjerg heroppe. Nej. Skal vi se, om der er noget her om bagved? Ja, det kan vi godt. Der er en pressure plate i hvert fald. Det er deroppe. Vi skal måske op på tårnet. Ja, ja det. Lige hernede. Ja, men skal man så lande rigtigt? Ja, det hernede. Er der også et oppe på toppen? Jeg tænker, jeg vil prøve at komme til den der. Okay, hvor er hovedet? Der er det. Men jeg ved i hvert fald, at man skal ned for at komme helt op. Man skal ramme på den rigtige blok. Så ja. Godt, der ramte jeg, og så skal man så lige parkour. Yes. Åh, det er så dårligt til det. Ja, jeg tjekker lige, om der er et hoved heroppe inden. Er der hovedet den rigtige? Nej, det er ikke den rigtige NPC, men nu tjekker jeg lige for et hoved. Fordi så behøver du ikke at hoppe. Ja, der er et hoved heroppe. Okay, så skal jeg da op. Ja, det er ret godt, faktisk. Det er... Du kan måske også, hvis på vejen, og så tror jeg godt, du kan tage det spændende. Prøv at se. Kig her, det er lige herinde til venstre. For mig. Den, herinde står det. Jamen, jeg har parkouren. Ej, ved du hvad? Arh,
Du kan lige prøve at finde et andet, så klarer jeg. Ja, så der er i hvert fald hovedet op. Ja, det er ja, jeg kan da bare det, så vi lige har fået Spinny til at klare den. Okay, Spinny op på træet nu. Og kom så, Spinny. Ja, ja, super. Så kan du godt. Sådan der. Okay, godt. Så hopper vi bare ned igen. Og så går vi ind i huset her, tænker jeg. Der er en NPC. Er det? Og det er den forkerte. Er der en nisse? Nej, en mar. Ja, der er en her. Åh, oj, ja. Jeg har fundet... Så har vi mange vinde i hovedet. Intet her. Hvad? Der er et hul noget her. Du har fundet meget fysik, du skal nu finde 19 meget hoved. Og hernede. Ja, så nu skal vi ikke fokusere på NPC'erne mere i hvert fald. Nej, vi skal bare... Har vi ikke været rundt omkring hele mappet? Har vi manglet 9 hoved? Jamen altså, vi mangler... Jeg prøver altså lige at gå den herned igen, fordi det kan være der... Ja, hvor var hullet? Det her. Det kan jo være, der også er hoveder hernede. Det tjekkede vi ikke lige efter. Nej, det er der ikke. Altså, vi mødes op i toppen igen herovre, eller så kan vi lige tjekke midten af det her isbjerg her. Eller det her bjerg her. Og kom. Okay, jeg vil spawne i hvert fald. Jeg er baner. Ja. Mystisk. Ja. Der er jo et bjerg mere heroppe. Hvor er det? Jeg går rundt i ringen her. Der er et, her, hvis vi mødes her. Her, kom her. Okay, jeg kan se. Ja, der er, har vi taget den her? Ja. Ja, der. Der er jo også et bjerg deroppe. Ja, det var det. Skal vi prøve at gå op til det hus? Ja. Der må det næsten være et eller andet, tænker jeg. Jamen altså, huset har vi i hvert fald oppe i, har vi ikke? Nej, det mener jeg ikke. Mener bare det her bjerg her, har vi ikke været oppe i. Eller det der bjerg der. Der kan jeg da se, der er et hoved. Hvor er der et hoved? Kan du ikke se det der bjerg deroppe? Nå, den der istop? Ja. Den har vi ikke. Det tror jeg ikke, der har været oppe i. Lad os lige på kurde op, hvis man kan det. Ja, jeg tror, man skal faktisk kurde op. Så lad os lige komme op. Og ja, tage det ene hoved. Vi er på 11 hoveder, så ikke? Jo, sådan der. 11 hoveder. Det her er måske lidt tricky, er du klar? Gør du noget herop? Okay. Hvordan fanden? Jeg tjekker lige. Jeg kommer ikke højt ned, hvad synes I? Jeg tjekker også lige, om der overhovedet er noget. Ja. Nej, der er ikke noget. Nej. Hvor fint lige er hovedet her. Gemmer de så? Og vi mangler 8 hoveder. Har vi tjekket herop? Altså, der er jo flere steder, vi måske ikke kan hoppe ned. Det kan måske godt være. Du... Der er hovedet. Er der hovedet der? Ja. Og der. Mangler 7 hoveder, eller hvad? Ja. Ja. Skal vi tjekke her deroppe, eller her på siderne, eller hvis man kan komme ind? Her, jeg har fundet hovedet. Hvor? Hvor er det? Heroppe. Her, det er helt herovre. Du kan se mig herovre ved. Bag dig. Bag dig. Lige herovre. Jeg står og hopper. Jeg kan ikke se dig. Du skal lige ud, og så skal du til højre. Og derop? Lige herinde. Okay, det er de der inde i bjerget, de trigger egentlig, ikke? Ja, det er bare... Altså, hvor mange har vi efter os, Benny? Vi har 5-6 efter os? Nu skal vi kigge for alle detaljer, der kan være. Nej, der er ikke noget D'er. Nej, der er et her. Hvor så er det? Vi mangler 3. Nej, 4. Jeg mangler 5. Spændende, vi mangler 5. Nå ja. Har du ikke 14? Jo. Hvad nu? Okay. Er der noget i de her træer, man? Hvad har vi taget? Jeg har fundet et hoved mere. Hvor han? Oppe i Blue Gaming. Han Det der hus der. Ja, jeg ser det. Lige heroppe.
de er godt nok gemt godt, men altså... Det er den der... Det skal jo heller ikke være for nemlig her til sidst. Nej, nej, netop, men det er jo rimelig godt, det er rødt, så det skiller mellem det hvide. Nå, ja, hvis det havde været for eksempel... Altså, hvidt hoved, snemand, ja. Så havde det været lidt sværere. Ja. Jeg tror også, det havde været for svært, hvis jeg skal sige. Okay, så nu mangler vi fire hoveder. Ja, vi har fået det der... vi så det der træ der. Jeg tror, han er en lille med ham. Hvad fanden jeg tror? Der er et omtræde herovre. Jeg tror lige, jeg så den meget. Nej, det er bare... Prøv at komme herovre. Ja, lige her. Ja, bedre, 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 bedre. En bedre, ikke den der. Nå, det var... Kom. Ja. Er klar? Har vi fundet... har vi taget det der hoved derop? I det der træ, ja. Har vi? Det tror jeg. Nå ja, det har vi der. Det er den, hvor vi brugte den launchpad. Tjekker lige den her bakke igennem. Jeg kan lige finde sådan en fra. Hvor fanden kan de hovedet gemme sådan en? Ja, det er et godt spørgsmål. Og jeg har fundet. Hvor? Ej, nu så. Så er der fem, der lige skal have det selvfølgelig. Jeg kigger lige efter okay, det der. Lille. Her. Bakken til højre for spawn. Bakken til højre for spawn, ja. Okay, op her, der er en lille revne inde i bjerget. Det er de der små revner der. Ja, det er, jeg tror, vi skal kigge efter dem. Når den. Hvor mange har vi? Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 med dig. Plus vi også har en hjælper efter os. Det er bare hyggeligt. Ja. Ej, hyggeligt. Nå, så mangler vi 3. Der er ikke noget sted, hvor man kan komme ned under jorden, hva'? Det er nemlig også det, jeg tænker på. Ja. Det er det, der kan trigge ind det, ikke? Okay, har vi taget den her? Ej, pis. Ej, den er godt nok svær, den her. Ude på landet. Ja, Okay. Jeg står også snart lige til fodbold, det tager rimelig lang tid det her. Ja, jeg tror ikke, måske i værste tilfælde, jeg bliver nødt til at gå lidt før. Så ja. Er lige klar den færdig. Ja, jeg skal det må til fodbold. Ja, det er... Er der et hoved her måske? Okay, hvorfor kan man ikke bare få lov til at gå rundt alene? Ja. Før med... Nej, jeg må ikke engang skrive. Så jeg siger... Skal vi bare lige kort, til vi finder et hoved, Spenny? Jo, det gør vi. Godt. Spenny har vi faktisk fundet et hoved der. Yes. Den er lige under julestokken her bag os. Men og fandt det herovre? Ja, det har vi fundet. Og grunden til, at jeg lige begynder at tage kort for nu af, til jeg finder et hoved, det er fordi, ellers bliver videoen simpelthen alt for lang. Ja. Så... Der bliver vi bare kuttet mellem, vi finder dem, og så viser jeg selvfølgelig lige, hvor de gældende hoved lige er, så... Det kommer i hvert fald lige til at blive sådan, for lidt, sådan lidt draft med videoen. Så, ja, vi kører til, vi finder et hoved. Yes, Anders.dk fandt faktisk lige en fejl, der var heroppe på spawn, så nu fik vi lige fikset, hvorfor. Der er nemlig et hoved inde bag en NPC, der hedder Mads. Der fik vi fat i, der kan se, du har fundet 18 ud af 19 hoved nu. Må lave bare et enkelt hoved mere. Så ja. Det skal vi i hvert fald have fundet. Det havde vi fundet. Ja. Jeg ved sgu ikke lige, hvor det sidste hoved er. Det skal jeg ærligt sige. Så ja. Yeah. Vi cutter til vi lige er ved den, fordi den her video skal jeg ikke blive for langt, da jeg har lagt en video ud før i dag. Så vi kan lige se, hvad jeg vinder. Yes, nu har jeg lige gået ned rundt og ligget et stykke tid, og nu tror jeg faktisk, jeg har fundet det sidste hoved. Så hvis vi prøver at klikke der, så fik det simpelthen klaret dagens løve. Det tog satsiden med lang tid. Vi gik lige det rigtig lang tid. Så ja, jeg vil simpelthen gerne takke for at se med den her video. Husk at smide like, subscribe gerne til kanalen, og så vil jeg lige ønske jer alle sammen glæde jul. Og så ses vi i næste video. Hej hej.